Klap. Nice. Tilbage i sommerferien var vi taget en tur til Tunesien sammen med DR, og derfor var turen også hashtag betalt af DR. Det er nemlig sådan, at Danmark hver eneste jul støtter et uland, og i år var det simpelthen Tunesien. Så jeg ved ikke, om I har set det, men vi er faktisk kommet bag på årets julekalender. Altså, I skulle se, hvor stolte vores mødre var. Men vi var dernede for at få filmet en hel masse til DR Ultra og DR TV, så det her, det bliver sådan lidt en behind the scenes på alt det, vi filmede. Og hvis I har lyst til at tjekke det ud, så er der link nede i beskrivelsen direkte ind til DR Ultra og DR TV. Og skal I så lige se en vild velkomst, man får i lufthavnen, når man rejser med DR. Hello! Hello! What? Altså, hvad sker der? Jamen, så skal vi jo bare finde de andre. Ja, lad os prøve at finde dem. Hallo? Hallo? Jeg kan ikke finde dem. Vi gemmer os for Jonas og overrasker ham. Vi gemmer os for Palme. Det er også noget meget mærkeligt noget, at DR inviterer os hernede til Tunesien, og så går vi og gemmer os for dem. Ja. Nej, for helvede! Det er en kæmpe chok. Godt at se dig, Madsen. Kæft, det er varmt, mand. Har I fået lidt allerede? Ja, mor, man, han kunne ikke dy sig. Og så er vi allerede blevet stoppet politiet 3 gange. Ah, men det bliver fedt, det her. Jeg glæder mig. Okay, en lækker slæde i forhold til alle andre hernede. Ej, og det er ikke bare. Okay, det kan jeg lide. Så er man sgu med DR på tur. Det er sådan, det skal være. Så er det hele betalt. Du får lov til at overrange. Tak. Nu har vi noget tæt slutdisciplin på kameraet. Alting, det skal klappes op, og man klapper sådan her med for. Du siger både lyd og kamerakører. Vi siger kamerakører. Nå ja, det siger mamma selvfølgelig. Siger den her, den spiller? Ja, jeg skal også kalde mig Madsen. Min bedste kammerat kalder mig også for Madsen. Ja, okay. Det er hot wings. Det er ekstremt lækker mad, det her føler jeg. Chancen er der. Altså, må man kigge i sådan en pose her? Ja. Det er den vildeste chauffør, der er kommet og hentet os. Altså. Han har både pizzeria og okay. Jeg vidste ikke, det var sådan en luksustur, vi skulle ned på. Fløj du egentlig business class ned? Okay. Og første nat kørte vi direkte ud til et af de vildeste steder, vi nogensinde har overnattet. Det er det fedeste. Og hvis I vil summere til den overnatning, så foregår det altså inde på DR TV. Det kan virkelig anbefales, lad mig sige det sådan. Kan man have det hele, man i bilen? Lynhurtig testtest på en cola med noget karamel i. Duft, 2 ud af 10. Musut, you can have it. Thank you, it's so good. Thank you, ja, ja. Okay. Den smager sådan lidt sjovt. Ja. Kom, sveder. Smag banan. Ja, det er skumbanan. Det er skumbanan. Okay. Så kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide skumbanan. Den smager faktisk virkelig. Ja, den smager sindssygt meget af skumbanan. Der er fart på. Skide godt. Ej, hvor jeg dør varme, mand. Bliver bilen låst, man kan godt lægge telefoner og sådan noget her. Ja, det tror jeg. Lad os gå med dig. Nej. Prøv at se den store grill. De smider sgu en ged på i aften. Misut. Yes, chef. Hej, boss. Det er så også lidt problematisk, det her. Pearl, han har hele tiden problemer med sin mikrofon. Jeg tror, det er fordi, du sveder så meget, at du simpelthen drukner det. Vi har spist en pizza, så jeg har lige lidt fedt, der sidder i siden. Det tror jeg, jeg skulle lige sådan på den. Ja, meget interesseret i det der med, at du sveder. Det er meget omkring maven. Jamen, det er der, hvor pizzaen ligger, som jeg har spist i dag. Så har han sat den mark. Ja, du skal spille ishockey. Det er ishockey, det er. Den der mikrofon, den stikker mig simpelthen i maven, og den går lige på gang. Jeg retter den lige ud. Au. 2 timer sidste år, okay? Nice. Så skifter man til en Tunesien-trøje, og så bliver man lige pludselig sat i arbejde. Altså, hvad er det for noget? Mamma, kan du ikke lave sådan en julemøde med dem? Jo, hvis de forstår jer med det. Nej, mamma, du skal lige have jul med dem. Vi lader lige mamma gå hen til hans julekammerater. Tag dem lige en cirkel op. Ja. Like jeg føler ordentligt, så kan jeg. Ja, vi er vandt i hvert fald. Nej, mamma, kom nu! Du skal have en jubelscene, mamma. Det er som om, der er lidt en sprogbarriere her. Hvem var det, der vandt i dag? Det var dem fra Danmark, ja! Hey. Så er det Danmark, hva'? Prøv at gå derop dengang. Vi skal næste gå derop. Vi får snakket meget på det her Ultras kanal. Det kan også være, at den her video på vores bliver lidt forvirrende. Men lige nu er vi ude i den her lille bitte borg. Ej, jeg ved ikke, hvad det er. Det er her, vi skal aftensmad. Og tjek lige den her udsigt op fra toppen. Can I also take a photo with you? You have to pay. Okay. Der bliver taget alle midler i brug for at lave grill hernede.
Jeg synes virkelig også, det er sjovt hernede i de arabiske lande. De skal altid sådan skære frugten ud som et eller andet helt sindssygt. Så laver de sådan nogle vandmelonhaløje, og den anden melon her, den er sådan en... Det er i hvert fald ikke særlig nemt at spise den sådan her, men det ser da meget godt ud. Jeg tror du synes, vi får sådan en halv her hver, så skal man bare stikke hovedet ned i den. Altså, det kunne også være frodet nok. Den der, den vil jeg rigtig gerne have med hjemme i aften, for jeg elsker vandmelon. Ej, hvor ser det godt ud. Men der er kæmpe buffet her. Jeg tager noget, men jeg kommer ikke til at spise. Er Chris over, Pernille? Hun kan ikke lide buffet. Det er masser med en tunesisk buffet. Det er slet ikke noget, eller hvad? Det er slet ikke noget. For mig. Godt. Du behøver heller ikke tage hele buffeten, Pernille. Nej. Det var godt, mamma. Okay, det der, det er legenda. Ja, det er et ekstremt godt billede. Det er lige sådan et gulddrengbillede. Må lige få det? Ja. Ej, det er altså bare gutterne på tur, det der. Hvad hedder sighting på engelsk, kan jeg ikke huske? Det er cool. It's a little bit... cool. Det er en gammel mand, du spiser. Så er gammel mørk kød. Okay, hvor er det sjovt, det her. Det må være hårdt og regne med job på den måde. Kæft, hvor er det sjovt. De har grillet en kamel. Det der, det er puklen. Do you like kill camels for food, or is it like only old camels? Det er sgu da ikke old camels. Fresh? Yeah, it's a fresh one, yeah. Okay, but so not old? No. No, but like the camel itself, when it's alive? No. We prefer eat it. More younger than the old one. So young camels. Okay. Yeah. Man har jo aldrig nogensinde hørt om nogen, der spiser dødt kød. Altså, et dyr, det dør, og så spiser man det. Jeg tænker også bare, det er sygt at sådan, du ved, slagt kameler. Okay. Altså, det smager jo bare sådan meget brændt, det her stykke, jeg fik. Men ja, det er faktisk et okay stykke kød, i forhold til sådan en bøf eller et eller andet. Salam alaikum. Så snakker jeg også arabisk med det hele. Hi brother, how are you? Fine. Hej nu spillemand, vil du sige mig med det samme? Hvad er det ord? Nu kan jeg ikke få det ord. Kom så alle sammen. Nice. I can feel it coming in the air tonight. Ja, for det runger i hele hovedet. Nå, er vi færdige med at spille trommer for i dag? Shit. This is for you, my friend. I have a little gift from Denmark. Thank you. You're welcome. And also one for you. Oh, thanks, mate. So kind. This guy also has a nice head. Cheers. Thank you. Saha, shukran naskun. Pero. Yeah, of course. Så blev det vist tid til bøn. Ej, hvor er det vildt det her. Selv ude i ørken. Overvej, hvor højt det er. Kendt til Krofatter, som der har det her. Den her perle, som de kalder den hernede, ja. Ej, jeg glæder mig altså, vi ankommer lige om lidt. Det er. Jeg kan lide det, mand. Ej, jeg tror, det bliver godt til os lige at komme ind på sådan et hotel, der lige at slappe lidt af. Så perluk. Jeg glæder mig. Kan du kende det? Ja. Er det herinde, eller hvad? Det skulle være virkelig lækkert her for at vide, og jeg kan virkelig godt se, det er lækkert. Det er luksus. Hold op. Hallo! Nice! Vi har fået en nøgle hver. Det er første gang. Vi skal have hver vores værelse. Det er lidt noget andet end i nat, vil jeg sige. Which room is the best? All in the best. Thank you. Okay, vi er mit værelse, vi kommer til første rum bare. Det er fuldstændig. Okay, den, der er 10 gange låst, og det der det er for box. Wow! Jeg tror lige, jeg overlever nat her, vil jeg sige. Men jeg kan heller ikke være helt tilfreds, når man er den første, der ser værelse, fordi jeg ved jo ikke, om jeg har fået det bedste. Nice, man. Okay, han er allerede meget videre nu. Åh, det er et dansesystem, der ved noget, det her. Det er altså to drenge, der har boet på rigtig mange hoteller, det her. Nej! Hvad? Han siger, at han har sin egen pool. Nej! Jeg tror næsten, der for jeg har en lille... Nej! Altså, det er sjovt, vi skal bo 10 km væk fra hinanden. Ej, det er et skodværelse, det her. Ja. Ja, det er så fint, ved du hvad? Jeg skal kun sove i 12 timer. Der står heller ikke rigtig noget på dørene. Altså, vi kommer på ingen måde til at kunne finde hinanden eller fælde ord til her. Nej, er vi naboer? Hvad så er vi der? Det er fandme fint. Yes. Ej. Der er hems. Wow. Der lugter herinde. Ej, der dufter der ikke. Hold nu op, mand. Det er enormt lækkert, det der. Vi peger på dem, vi synes, der har det fedeste værelse. 3, 2, 1.
Ja! Yeah! Jeg har det fedeste værelse, jeg har det fedeste værelse. Åh, oh, en minibar! Seriøst, mener du det? Prøv at se det her! Oh, I love it! Free. It's free! Nice! This is the best room! Nej. Altså, Pernille, hun er jo tilrettelægger, som betyder, at det er hende, der planlægger turen, så selvfølgelig har hun fået det bedste værelse. Ja, så lækker nok lige at sætte en prop i der. Der skal så meget sted. Okay. Åh, det er en god plet, der er lige her. Wow, so nice. Nej. Hælderne er lukket vej. Er det ikke luksus? Giv mig en krabber. Altså. Jeg vil være med i den. Det her, det er... Det her er vi brug for. Ej, var det sygt. Så her skal vi så være den næste 42 dage. Eller, der hed det så andre planer. Vi skulle til bryllup. Ja, han stank mig. Ja, gør det. Hvor er en bygget? Hvad? Hvad? 48 degrees. Den her bil her. Det er mildt klima. Hvorfor så? Nej. Jeg ved bare, nu bliver jeg gift væk hernede. Ej, nej. Det er sindssygt. Bum. How do you propose in Tunisia? Du skal hen og spørge faren og alt muligt. Ja, you have to... Ja, kom med nogle ting. Give some money, how much? Passport. Okay. Jeg tænker faktisk, det er rimelig godt der, hvis man skal tilbud det. Ja, okay. Er det normalt, at en kvinde har skæg til brylluppet? Så snakker man ikke om kvinden. Okay. Wow. Hold op. Det er verdens længste roller, vi har. Vi må ikke gå ud. Det er last step. Ja. Vi er sådan lidt spidshøjde. Ja. For the meat, you should use your hands. Ja. Oh man, hjælp os. Hjælp os til det her. Ja, altså, men det er i hvert fald lidt sjovt, man godt kan gå og snakke ind i den her. Man kan høre det hele, når han er på optagelse med Jones derovre. Ja. Jeg synes hurtigst muligt, når vi optager det her. Altså ikke noget stress, men... Det er bare fordi, jo tættere vi kommer på, jo mere kø kommer der ud, jo mere stress bliver der i lufthavnen. Jamen, du er så fornuftig. Nej, jeg vil bare gerne hjem. Ja, præcis. Godt nævne et eller andet med, hvor seje vi er, så altså, du har respekt for os. Jeg har sindssygt meget respekt for Paluk og Momme. Det er en ting, der er helt sikkert. Bum, der røg. Ja, den var der. Ja. Der var den. Så skal vi have bilen. Vi bryder alt. Brød! Hey, Mishut, you are legend. Og nu er vi direkte på i lufthavnen allerede. Og prøv lige at se der i baggrunden af kameraet. Der er virkelig en, der koger. Der er en, der sidder og puster. Hvad laver I? Okay, sorry. Men det med sodavandene, det var vist vores mindste problem. Fordi flyet, det var lidt forsinket. Ja, kan vi ikke bare... Er der ikke et eneste fly, der trækker sig et eller andet sted? Jo, der er det til Paris derovre. Det flyver kl. 17. Der er virkelig mange problemer med flyene lige nu. Alle i hele lufthavnen er forsinket. Så jeg tror bare lige, vi skal prøve at trække vejret. Jeg er glad andet, Jonas, træk lige vejret. Jeg er glad andet, at trække vejret. Nej, men jeg tror bare, vi skal lave nogle beslutninger lige nu. Jonas Ultra, han er gået i gang med at booke nye fly, fordi på grund af, at det er blevet så forsinket, så når vi ikke vores næste fly fra Frankfurt til Billund, så vi skal booke nye fly uanset hvad. Så nu er planen, at vi tager ind på et hotel, slapper af, og så flyver vi morgen tidlig i stedet for. Har du fundet billetterne? Ja, jeg tror det. 26.000 løg. Det er jo ekstremt dyre billetter, det her. Det er
fuldstændig grotesk. Jeg er fuldstændig målløs, mand. Jeg leder med et rotteland. Jeg skal aldrig tilbage. Nej, det er lort, det her. Ja, det er det, mand. Jeg har billetter det her. Nice. Sådan der skal det gøres. Sådan, Johnny. Tak, gør det. Det er betaler. Hey. Hey. Nej, så er det dybt. Nej. Min nødlige aften, du er godt. Kan med en stor pool til gengæld. Jeg tror du sagde en slow, så tænker jeg, hvad snakker du om? Det er en kongepool, det her. Vi får set noget Tunesien, må man bare sige. Og vi prøver igen. Vi er kommet ind i lufthavnen, og vi skal lige hen og se, om det fly, der sådan blev forsinket i går. Ja, hvad der var sket med det? Ingen info overhovedet. Det er bare forsvundet. Er det ikke? Nej, nej, men det fly fra i går er forsvundet. Så? Hvorfor er der tvækst til fra Mars til morgenmad? Jamen, om det er til dig. Det er federe, at det skider under munden og øjnene. Det gjorde du i går, så jeg. Det var så klart, da vi spiste buffet, så skider bare ud af øjnene og munden. Det var helt i chok, den der arbejder. Men i dag kom vores fly, vi kom hjem, og egentlig vil vi også til at takke af for den her video. Så tusind tak, fordi I gad os med. Vi ses bare i den næste. Adi, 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 yos.